Ole, hvad er det, du kræver for, at politiet ikke skal gå ind og poste? Jeg ved ikke. Altså, nu er det lige til donors in front, så de er ikke lige... De tager ikke telefonen. De tager ikke telefonen, så jeg kan gå ind og miste min gangster og crap og lort. Ja, og du har stadig den der ligger nede foran faktisk på fortovet. Og jeg har en dej liggende nede foran den eneste butik. Ja. Sådan er det.